Nej, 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 nej. Det gik lige så godt. Jeg fik lige slaget noget med mig igennem. Meget af det, synes jeg. Men så gik det så skæld. Nej, ikke over allerede. Hallo sammen og velkommen til mig, der spiller endnu et custom map. Og i dag tænkte jeg, at vi skulle prøve noget lidt andet. Og blive god til noget lidt andet fordi vi har spillet meget parkour, og jeg er stadig ikke nogen held til det. Men, men, vi holder lige en pause for noget parkour, fordi i dag skal vi prøve at spille noget med både... Ja, det er nemlig sådan... Jeg har faktisk ikke helt fulgt med, hvad der er i snapshotet den her uge, men jeg har fulgt med i det første snapshot til 1,10, eller hvad de kommer til at kalde det. Og der har de simpelthen ikke fikset det her med både i Minecraft, med de hurtige på is. Og jeg har ikke rigtig tur at lave noget med det i min singleplayer, fordi jeg var sådan lidt... Æh, det er nok ikke så smart, hvis da de fikser det, og så bygger jeg sådan en kæmpe stor bane af is. hvis de overhovedet ikke kommer til at fikse det på et tidspunkt, prøv så skal jeg da i gang, for det er en super nem måde at komme hurtigt frem og tilbage på. Okay, så Sinaen synes, det er et checkpoint. Det er jeg lægger ved. Okay, med det her map, det er så simpelthen en masse både og en masse is. Og så gælder det om at blive inde på iset. Uh -huh. Så det er, det er ren øvelse det her. Og jeg har allerede tabt Nej, jeg har ikke allerede tabt Sådan Vi er bare på vej ned Vi er på vej langt ned <laughs> Fantastisk Men det her map Det er simpelthen en forhændingsbane, Hvor det gælder om at øve sig Og så alle de her seed items De her 5x5 af dem Det er så altså checkpoint Som I kan se herude Så Det gælder vel egentlig bare om Og jeg har faktisk slet ikke prøvet Det her på is overhovedet det man Man glider Okay, okay Man glider meget Men nej Man glider rigtig meget <laughs> Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive god til det Fordi så kunne jeg lave sådan nogle baner ind på min single player, Hvor jeg kunne komme hurtigt frem Fordi Okay nu kan jeg lige prøve at give den fuld skrue her ikke? Det er ikke nok for meget så Så rører jeg nok ud over Ja det gør jeg Det kan godt være at det er nemmere i F5 måske Prøver vi lige her Fuld skrue O, oh. Yep Yep Okay jeg kommer noget længere Jeg tror ikke vi skal give den fuld skrue Men hvis man giver den fuld skrue Så får man altså Totalt meget fart på Og det er en rigtig god måde at komme hurtigt rundt på det her hvis der man lige mestrer det og bliver god til det tror jeg. Så det er det planen i dag, at vi skal blive super gode til det her. Og skal se, se der så, så er der lige langt stykke, ikke? Så skal I se, så er der bare fart på. Og så lige, stop, uh, stop, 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 Sådan der. Oj, nej, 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 nej. Ikke ud af den der kant heller. Jeg, ryd, jeg rydder orden. Nej, ja, det er uheldigt. <laughs> okay, det kan godt at vi skal give den fuld gas her til at starte med. Mens jeg lige er gang med at lære det. Og skal se, hvordan, stopper man med at glide i en retning? Så prøver man bare at gå lidt i den anden retning, måske. Nu vil jeg gerne ud. Kan man det? Det kan man også godt. Okay, man kan godt bakke i sådan en båd her. Beep, beep, beep. Oj, oh, og så drejer man lige der. Sådan der. Tæt. Nej, okay. Det, var, det var for hurtigt. Skal, skal lige til at sige, at jeg er allerede ved at styre på det. Det var lidt for hurtigt, da jeg fik sagt det. Okay, jeg tror, vi skal meget mere ned i tempo. Vi skal ren mormor, det her. Det skal gå stille og roligt. Hellere med at nå frem i sikkert behold, end i god tid. Kan man sige det? Det har jeg lige sagt, det var sådan Åh, oh, sådan der Okay, jeg føler, jeg er ved at have styr på det sådan nogenlunde nu Det er også godt nok et lige stykke, det her Så det, det er måske lidt nemmere men, men jeg føler sådan, at det går bedre Nu skal jeg se her rundt i svinget Så skal jeg lige se, hvad jeg har lært Så man drejer lige lidt, ikke? Man drifter Og så kører man lidt lige ud Så Please, please, ikke ud over Nu er jeg nået så langt Jeg er lige foran checkpointet Okay Hen på det Sådan Nej, hvad er det der nede under? Prøv se, der er kun én bane Sådan en gang en bane, vi skal ned på <laughs> Okay, det, det, bliver forfærdeligt. Det bliver rigtig forfærdeligt. Okay, så skal jeg, se. jeg kan komme ned og trapper. Man kan ikke rigtig komme op igen med de her både. Det er det, det eneste det uheldige. Så hvis der er, at vi bygger sådan en på min single hvor der er en trappe ned, jamen, så kan man ikke rigtig komme op igen. Jeg ved faktisk ikke, om man kan komme op, hvis der er harslaps. Eller hvis der er sådan noget sne. Det kan godt være, man kan det. Det ved jeg ikke. Jeg har slet ikke prøvet. Jeg har slet ikke leget med de her både, fordi jeg tænkte, det er bare en bug. Det bliver fikset snart, så det er dumt at lege med. Men det har været i spillet i et godt stykke tid nu. <laughs> så jeg håber, det bliver ved med at være i spillet. For det er en meget lille sjov ting skal se, hvor er det næste checkpoint? Det er helt dernede Okay, okay, der er, der er langt Der må gerne have været checkpoint dernede, det vil være rart Kan jeg snyde mig over på det checkpoint, tror jeg? Jeg tror det ikke Den er ret hurtig til at registrere, når der er røvet over Men prøv også lige at se der, så er vi det der De der sving der, de voldte mig slet ikke problemer Nu prøver vi lige at sætte lidt fart på her Det kan godt være, at det er en dum ting Så se, hvad det, hvis man bare sætter fart på, og så trykker tilbage Okay, men man kan godt bremse uden at, uden at ryge til siderne. Godt at vide. Hej, Så tager vi lige hen over der. Boom, checkpoint. Okay, der er også en timer på ude i højre side. Okay, så vi skal altså også gøre det rimelig hurtigt. kan se, ham der, han har en rekord, der hedder, der hedder 1200. 1265. Både, den kan vi godt slå. Nej, okay, jeg kommer til at kigge på hans tid. Oj, oj en pirouette. Det var fantastisk det der. Jeg kiggede slet ikke på, hvor jeg var henad. Så jeg gik ud til højre. Ah. Ej bliv nu inde på mappet. Okay, sådan er. Han har til gengæld også ud sig. Du skal tænke på, at han har lavet mappet, ikke? Så hvis der jeg ikke slår hans tid, så er det også okay. Ja, jeg sidder og laver undskyldninger for mig selv allerede nu, fordi jeg godt ved, at hans tid den bliver svær at slå. Men... men det kunne også være fedt lige at skrive til ham. Hey, Mr. Mapmaker, din tid, ikke? Det var en gammel rekord. Den er nu blevet slået. Der er en ny både racer i byen. Ja, yeah. og der er en pisten, bliver skubbet op. Øh. Okay, så vi lige skal tage det stille og roligt. Og så ind på den der. Oj, nå, så kommer jeg herop. Oj, okay, så dør man så. Okay, ind i båden. Nej, ikke udover. Sådan. Okay, så er vi på et helt andet niveau endnu jo. Sådan der. Okay, nu giver vi den altså bare, nu giver vi den skrald. Okay, ikke så meget skrald. Oh, uh, Ah, uh, så. Oj. Sådan der, jeg er stadig inde på banen. <laughs> Jeg synes næsten, at I skulle prøve det her. I må næsten gå ned i beskrivelsen. Der er downloadlink, og så kan I prøve det her. Og så kan I se, om I eventuelt kan slå min tid, når det er jeg engang kommer i mål. Fordi vi ved godt, at jeg kommer i mål. Det er jo ikke, fordi jeg stopper inden og reacher. Fordi jeg rundet og dør 12.000 gange. Og så kan I prøve at se, om I kan slå min tid, og så eventuelt mapmakerens tid, som jo nok er bedre end min tid. Men indtil videre går det godt. Og prøv at se igen, der falder jeg heller ikke ned. Det kunne man godt have troet, at jeg ville have gjort. Men det kan jeg ikke se, hvor lang er mappet egentlig. Det er, jeg skal hele rundt her, og så skal jeg ned Ja, okay. Det er jeg... Øj, ikke ud over. ikke udover, ikke udover. Jeg tror, hans tid, dem bliver altså rigtig svær at slå. Jeg tror, jeg tror han er ud. Øj! Okay, glæder ikke ud over. Men oh, wow. <går> jeg gør mit dybeste. Igen! Jeg er lige på kanten der. Jeg er god til lige at balancere på kanten. Nej, er ja, okay. Der... <går> der gav han så for meget gas. Nej, jeg er nået ret langt. Nej, jeg skal jeg starte helt her forfra igen? og jeg, min båd spawner ude i ingenting. Irriterende. Ej, min tid den tigger altså ud af. Jeg har taget det stille og roligt for at her hertil igen. Og jeg kan se, at den er allerede næsten op på 500 sekunder. Der nærmer man sig lige så langsomt. Så det, det er lidt uheldigt. Jeg tror, altså hans rekord den bliver umenneskeligt svær at slå. Men det er også fint nok. Vi skal bare i mål. Fordi hvis der er jeg bare får lært noget af det her, ikke? Så Okay, hvis jeg skal bygge det her med single player, så sætter jeg nok bare nogle bander på. Det er nemmere, <laughs> fordi så behøver man ikke at være god til det. Men hvis jeg nu kunne bygge sådan en bane ind på Matrix eksempelvis, ikke? Og så lige vinde over der mission. Haha. <laughs> så ville det jo også være meget nice. Og selvom det, vil, jeg tror, det ville blive virkelig, virkelig mærkeligt, hvis man er flere på sådan en bane her på samme tid, så skubber man bare hinanden ud over. Men det kunne også være meget sjovt til gengæld, ikke? At bygge sådan en bane ind på Matrix. Jeg tror, det kunne være ret grineren. Jeg overvejer altså lidt. Så skal vi bare se. Det kunne være fedt nok, hvis man også satte nogle slime blocks eller sådan noget indimellem, imellem, som man skulle ligesom køre ud over isen. Åh, oh, apropos, det skal jeg lige lade være med her. Sådan der, jeg holdt mig indenfor. Og så hoppede man ligesom ned, og så på sådan en slime block, og blev skudt op igen, og op på noget nyt is, og ikke ud over igen. Sådan der. Ganske stille og Bare hellere i mål, end at dø 12.000 gange på vejen. Jeg tror nemlig, det er bedre bare at lade sig dø så lidt gange som overhovedet muligt det tror jeg, man får en bedre tid på, end hvis man bare spurter igennem når det var 12.000 gange. for så kan det godt være, at man på et eller andet tidspunkt får et godt run, og man klarer den. Men altså, hvis man har spildt en masse tid på at bare dø, så er det heller ikke så heldigt. Okay, hvad skal jeg her? Skal jeg ned ad en trappe mere derinde? Haha! Prøv de der trapper, dem er jeg blevet god til. Oh, skal de lige derind først? skal jeg lige roligt nu. Ikke noget med at blære sig i god tid. Stille og roligt. Koncentration den <laughs> fantastisk Og ned ad trappen Lige om lidt okay. okay, skal jeg lige nå til den først Okay, hvad skal jeg så dernede? Så stopper den blind Eller hvad? Skal jeg tilbage? Åh, oh, jeg skal lige have fart på her så ja. Nå, så skal jeg derned. Okay, okay vent mig om Sådan der okay, Smadrer jeg ikke mit hoved på det her? Jo, okay, <laughs> det er også fint Bare give mig en på hovedet Åh, oh, der er en pisten med hernede, lækkert Okay, ikke får meget fart på så bare hen og stå stille på den pisten der Sådan, perfekt parkering Er ja, den er god Jep, jeg er oppe Okay, lad os se, hvilken vej vender båden De her både de spawner altså på en meget mærkelig måde Den anden der, det sted hvor vi døde et par gange før, ikke? der spawnede den også helt ud på siden Og man skulle sådan skubbe den på plads, før det var, at man bare kunne starte med at køre Den spawner ikke i midten af de der platforme Lidt irriterende Og nu har vi altså kun tre bloks at, at gå på her <laughs> Det bliver forfærdeligt så snart vi er nede på kun én blok det bliver bare noget med at ja, dø, og dø, og dø rigtig mange gange. Eller måske skal man bare sætte fuld fart på, hvis der kun er en enkelt blok. Fordi så gælder det bare om at bare bede til Gud, om at det nok skal gå godt, og man håber, man kommer i mål, i stedet for det her. Her der kan man godt ligesom lige tage det stille og roligt. Men jeg tror, så længe der kun er, eller så snart der bliver en blok, så er det bare håb. Bare håb på det bedste. Ui, skal jeg lige, apropos det bedste, ikke ud over kanten. Nej, Åh, oh, nej! Ja, det er uheldigt. Nej, jeg er på 700 sekunder, og jeg er ikke engang tæt på målstregen, altså. Det her, jeg tror ikke, den kort der han har, den tror jeg ikke, vi kommer til at slå. Jeg tror, der er en grund til, at han viser sin tid derude. Det er, fordi han godt ved, at han har lavet et rigtig godt løb, og vi andre ikke kan slå den. <laughs> jeg, jeg tror, det er det. Han blærer så lidt. Til gengæld, så er der altså også en anden dårlig ting ved det her map. Og det er, at jeg sidder og bliver sulten, fordi jeg sidder lige nu i varme og sveder næsten. Og så er der bare is. Og <laughs> jeg kunne godt tænke mig at spise is. Vi kunne også at blive sommer. Det er lækkert. Jeg har sommerferie faktisk. Eller jeg er ikke helt sommerferie. Jeg har læsferie, så jeg har stadig nogle eksamener, jeg skal op til. Men det er, det er lidt sommerferie. lidt smule sommerferie. Man, man, man skal ikke tidligt op i skole og sådan noget, så er det lidt sommerferie. Ja, ja, ja det er uheldigt. Jeg var faktisk, min båd var ikke faldet ned der. Det synes jeg faktisk var unfair. Jeg kunne godt have blevet ved, tror jeg. Hvornår har I egentlig sommerferie? Fordi der er vel et par stykker af jer, som allerede læseferie nu, ikke? Men hvornår får folk sommerferie sommerferie? Er det er det slut juni? Jeg er ikke helt sikker. I kan eventuelt skrive det ned under, så jeg ligesom ved, hvornår og I er sommerferie. Og eventuelt også, hvornår I skal på ferie. Og hvis I skal på ferie et eller andet sted hen, kunne det også være meget fedt at vide. Jeg skal ikke rigtig nogen sted hen i år. I hvert fald ikke i sommerferien. Tror jeg. Jeg tror ikke, vi har planlagt noget i hvert fald. ikke af, hvad jeg ved af. Jeg tror, vi venter lidt med at rejse til efterårsferien. Fordi jeg har lidt sådan, at sommerferie det ikke? Men hvis man alligevel kan få fri på et andet tidspunkt i året, så er det bare rarere at rejse væk, når vejret er rigtig dårligt i Danmark, end når vejret er rigtig godt i Danmark. Fordi Danmark er et hyggeligt sted, så det er ikke der bare godt vejr. Det er bare lidt en skam, at der kun er det meget få dage om året. <laughs> Ellers er der bare rigtig skralde vejr. Utrolig koldt. Ikke rart at gå rundt i shorts. Men når det så endelig er varmt, så, så skal man altså også blive hjemme og fejre det, synes jeg. Det er også hyggeligt. Og ikke ud over kanten. Det her map, det er, jeg tror, det frustrerer mig på et eller andet tidspunkt. Altså, det er 800 sekunder nu, hvor jeg lige så langsomt har skulle tabe min... Ej, der er for meget fart på, tror jeg. Ej, jeg tror faktisk, den er god. Okay, så bare lige den her vej. Okay, jeg tror, det her er nogle af det længste, jeg er kommet på den her, det her level her. Og der er et checkpoint lige derovre. Okay, bare drej rundt om den her, og så hen til checkpointet. Ej, jeg kommer ikke til at stå en sted Ej, prøv at kigge dernede, hvad det er, vi skal igennem. Åh <laughs> oh, nej. Åh oh, nej. Det bliver umenneskeligt svært, altså. Men checkpoint. Kom her. Kom her. Ej, også bare vi på det, vi skal igennem nu. Hvad er det for noget slalom, om det der? Okay. Klarer vi det bare på under 2000 sekunder, så er jeg faktisk også tilfreds. Det er, det er min målsætning. Ja, det var ikke min målsætning, det der. Uheldigt. Ej, stop nu med dit... Nej, stop når der man spawner, og man ikke lige spawner oven i båden, så, så kan den altså ikke lige en. Der skal man lige skynde sig at klikke sig ind. Jeg bliver bedre og bedre til de her sving her. I forhold til det allerførste sving, jeg tog op i starten, ikke? da jeg slet ikke havde brugt det. Og bare tonset ud over. Så skal I tænke på, her er der er mange færre blocks, man kan være på. Og alligevel går det meget godt. Ah, okay. Jeg fik snakket for hurtigt. Nej, jeg bakker den i mål. Åh. Oh. Sådan talent, altså. Det er der med, når man til gengæld er i bakgear, og man lige skal finde ud af, hvilken vej man skal dreje, og man skal dreje sådan den modsatte vej, end hvad en hjerne tror, man skal dreje, det er... <laughs> det, det, er svært for mig. oh, please, ikke ud over. Okay, så drej rundt der. Og ser fremad Ej, jeg var der langt hen til de checkpoint der. Men jeg er lige så langsom ved at snegle mig derhen af. Jeg er så til gengæld også lige så langsom ved at nå de 2.000 sekunder. Nej, 1.000 sekunder. Men det er, halv, det er, halvvejs af min målsætning, ikke? Og jeg er også næsten halvvejs af, hvor banen er, tror jeg. Forhåbentlig. <laughs> Ellers så kan jeg ikke forstå, hvordan han er kommet igennem på 12 sekunder. Det kan også godt være, at han bare skrev den der tid for bare at trolle, Og så han bare slet ikke kan klare den på den tid. Men han bare har været sådan, prøv jeg. jeg snyder bare alle dem, der sidder og spiller der de med, så de får... Ej, please ikke ud over. Okay, fint Så de får sig selv til at tro, de her er dårligt til mappet, og så skulle jeg bare at jeg har klaret den på 1200 sekunder. Og så er han det bare slet ikke. Ej, okay, nej, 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 ikke for meget fart på det sidste sving. Så grader jeg. Ej, der er faktisk roterne. Lige drifter hen over kanten. Okay, jeg er i mål. Eller jeg er ikke i mål, men jeg er ved checkpoint. Okay, så skal se. Vi skal den vej der. Og så skal vi ned ad en trappe. Og så derfra, så tror jeg, det er det der svære. Ej, så skal vi hele vejen derud. Og den vej, og tilbage. <laughs> på en enkelt. Oh god. Det bliver altså noget med at snegle sig. Okay, men nu, nu sætter vi lige lidt fart på, fordi ellers så når vi slet ikke hans rekord. Jeg vil stadig gerne slå den, hvis jeg kan. Og det kan jeg godt, hvis jeg bare lige sætter fart på. Kom nu. Bliv indenfor. Oh, oh, oh. Sådan der. Sådan der. Stil og rolig rundt i siderne. Gode sving. Gode sving. nej, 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 nej. Jo, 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 var god. <laughs> jeg føler, at jeg hele tiden er ved at falde ud over lige nu. Men det er også fordi, jeg så kigger ud på hans tid, og jeg bliver stresset af, at min tid snart overgår hans tid. Eller, ja, på den forkerte måde overgår. Den bliver ikke bedre end, den går over tid. Det bliver ikke rart. Jeg kommer ikke til at slå nogen akkorder på det her map. Mit navn kommer ikke til at stå nogen steder i historiebøgerne. Nu skal jeg også lige passe på, at jeg ikke lige kaster mig ud over kanten, og bliver den, der dør flest gange. Det er sikkert ikke en rekord, jeg gerne vil have til at stå nogen steder. Åh, oh, okay, nu er der bare fart på. Nej, den er god, den er god. Nej, den var ikke god. Jo, nej. Stop med at spin rundt. Sådan der. Ej, så skal jeg både ned ad trapperne. Okay, det kan jeg godt. Men kan jeg stoppe hernede? Jeg skal dreje meget hurtigt rundt her. Okay, vi drejer bare lige det på forhånd. Sådan der. Og så. Nej, nej, nej. Jeg ved ikke engang, om jeg kan hoppe derned. Det kan jeg måske godt. Bare snyde systemet. Skal vi prøve? Sådan. Jeg snød ikke rigtigt systemet, jeg tog den stille og lige ned ad trapperne. Men jeg er også bange for, at jeg dør. Jeg vil virkelig ikke have været død der, for så skal jeg starte helt forfra. Jeg kan stadig gå noget af en rekord. Sådan der. Okay, nu skal der bare fart på den her. Og så kan jeg godt nu, så slår jeg den. Er klar? Fuld fart på. Ja, ja okay. Det jeg, tror ikke, vi slår en rekord. Jeg tror bare, vi skal tage det stille og roligt. Hvorfor spawner jeg også den her vej? Han hader mig jo. Han sender mig bare ud den forkerte vej. Ej, kan man overhovedet kan man overhovedet tage det stille og roligt på det her? Ej, det bliver svært. Nej. Jeg når ikke engang ned til det første sving, uden at falde ned. Jo, det gør jeg. Sådan der. Okay, phew. Okay. Men hans tid, den er... Den er long gone. Den, den får jeg altså ikke. Men jeg kan slå min egen tid. Og det er også vigtigt. Jeg skal bare i mål. Det handler ikke om at vinde... Det handler om være en kæmpe taber i en båd, så ikke slår nogen highscore. Nej, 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 nej. Det gik lige så godt. Jeg fik lige slaget noget mod mig igennem. Meget af det, synes jeg. Men så gik det så også Nej, ikke så allerede. Ej, hvor er det så spar. Jeg må gerne have været tjek på en dernede, bare sådan midt på. Jeg ved godt, at det sikkert bliver voldsomt fedt, hvis jeg engang på et eller andet tidspunkt klarer det. Og så går jeg amok, og så har jeg det en, en fest med mig selv. Men... Altså kunne også godt lige have været tjekket på en halvvejs. Og selvom det ikke vil være lige til når man så endelig får det klaret. Så vil det stadig være meget rart. Ej, hvor skal man snegle rundt i de her sving her. Ej. Nej. Ej, okay. Der synes jeg altså ikke, at jeg var ud over. Det ved jeg ikke. Den, den... Ej, det var åndfærdigt, det der. Jeg ved ikke engang. Det kan også godt være, at man bare skal tage den sådan med lidt skrald på. Nu prøver vi med lidt fart på. Prøver vi bare lige... Ikke så meget fart på. Ej, nu er jeg baglæns. Ej. Ej, man skal virkelig snegle sig igennem, men man kan jo ikke, så meget kan man jo ikke snegle. Altså, så langsom, så, så langsom kan man jo ikke være. Fordi så bliver man okay, nu tålmodig. Okay, nu, prøver vi bare at tage det så stille og roligt som overhovedet muligt. Og klarer det ikke, så græder indvendigt. Nej. Det er som om jeg får for meget svart, øh, fart på, når jeg bruger mine piltaster. Sådan, nej ikke piltaster, mine min, min sådan, til sidetaster. Min or, min A og D der går det galt. W og S, der er styr på det. Der kan jeg ligesom regulere farten. Men lige så snart, da jeg begynder at dreje sådan til siderne, så den, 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 har lidt sit eget liv, den her båd, så. Det er ikke godt. Men man kan bare til gengæld ikke køre helt livet. Fordi prøv at se nu her. Nu skal jeg rundt i svinget, ikke? Så jeg tager jeg lige farten af. Det er, det er, en meget god start. Og så... Ej, så får jeg meget fart på lige snart, da jeg trykker på de piltaster der. Som ikke er piltaster. Men min A og D, I ved, hvad jeg mener. Ude i siderne. Dem. Der går det galt. Nej. Nej oh, okay. Ej hvor er der meget af det her men man kun skal være på en enkelt Okay jeg tror bare at vi laver en pirouette på dem alle sammen Kan det ikke Kan det ikke komme til at gå godt Det kan det måske godt Okay nu prøver vi det se her Nu skal vi bare stille og roligt ned, ned med farten Dreje rundt Hen over den der Kom nu Kom nu Det er nu værd Det er nu værd Det er nu værd at man gør noget dumt ej, der bliver nødt til at tage en mere. Jeg har det ikke godt med de her pirouetter, men vi bliver nødt til at tage dem en gang imellem. Okay, please, jeg går ud over på det her. Sådan der. Ej, jeg nærmer mig altså de 2.000. <laughs> ja. Et eller andet siger at jeg ikke forklaret det inden 2.000. Prøv, under 3.000, det er også meget godt. Det er så... Så er jeg stadig på scoreboard. Jeg skal bare ikke... Okay, under 10.000 er faktisk også fint. Ah <laughs> oh, min... Nej, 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 der kommer jeg til at sætte for meget fart på. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Nej, det værste ved det her, det er, så, så er jeg færdig med det her nu, ikke? Måske bliver jeg færdig. Ja, jeg falder lige ud over. Men så nu kommer der bare et langt stykke, ikke? Og... Nej, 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 nej. Ja, de lange stykker er ikke så nemme, som de ser ud til... Især ikke, hvis man får sådan en dårlig start på det lange stykke. Så det her lange stykke, det er fint fordi så får man en god start, ikke? Og så kan man bare... Ja, ja, så kan man lige nå at bremse, ikke? Men så kan man ikke det over, fordi... Der får man ikke en god start Fordi der starter man bare ved at være Altså Dårlig Ja yeah. <laughs> Man starter bare med at være skæv på den Og så skal man Prøve at rette op på de stykker Det er så svært Nej Ikke igen Ja er sådan der Okay Pivette Sådan Åh oh, men det er svært <laughs> Det er rigtig svært Fordi Okay jeg har prøvet noget Ikke jeg tænkte jeg havde en strategi fordi hvis der man tager lige ud, ikke? Hvis der man nu prøver vi lige at gå ned igen og så dø. Og så prøver vi at gå helt lige ud. Så skal vi se, nu sejler jeg mig lige sådan i position. Og så prøver vi lige at sejle lige ud. Så kan jeg lige prøve at, at, vise hvad det er, jeg mener. Så skal vi se, jeg er ikke helt lige ud, men det er tæt på. Tæt nok på. Så kan jeg se, at hvis der man trykker W, ikke? Så kan man ligesom nulstille det ved at trykke S. Fordi så, så der går man bare direkte tilbage. Ikke? Hvis der man trykker D til gengæld, den kan man ikke nulstille ved bare at trykke A. Fordi så glider den også bare den anden vej. Så man kan ikke ligesom for den nulstillet på nogen måde Så der glider man uanset hvad man gør Så bliver man ved med at glide til en af siderne Og det er det der går galt Fordi når jeg så er nødt til at svinge, Så glider jeg ikke? og så vil jeg gerne prøve at glide den anden vej Men så, glider, så trykker jeg på den anden vej glid, glide Fordi så tænker jeg okay så stopper den med at glide Men det gør den ikke Så bliver den jo bare ved med at glide den anden vej Og så på et eller andet tidspunkt rød den over kanten Så det er, det er problematisk det her <laughs> det, det er meget problematisk Men jeg når til gengæld længere og længere Fordi jeg synes jeg bliver mere og mere tålmodig men du kan se, altså præcis så sådan der, ikke? så glider jeg. Okay, der fik jeg så stoppet Og så glider jeg der. Der kan jeg nok også få den stoppet. Sådan. Men så på et eller andet tidspunkt, så går det galt. Man kan ikke blive ved med det her for evigt. Fordi prøv at se der, for meget fart på. Hvad gør man så? Så vil man have mere fart på, fordi det bliver man nødt til. Men så går det galt. Det er stadig gået galt. Men det, det er gået galt mange gange. Det er lige et dårligt eksempel det her. Ej, det er også irriterende det her. Det er ligesom, hvis der er der et eller andet, der ikke virker, og så kalder man på en anden person, og så kommer de ind, og så fikser de det. Eller så virker det den når de er der. Og så ligner man en idiot, fordi man har kaldt efter hjælp på noget, der stadig virkede. Ej, øh, jeg hader det. Men det går meget godt lige nu, så vi bliver ved med at record, Fordi så, <laughs> så, så, kan det være, at det bliver ved med at gå godt. Okay, se, nu, går det, nu er det ved at gå galt. Nej, det var det ikke. Det gik faktisk fint. Det ligner bare, at det er ved at gå galt. Jeg <laughs> har næsten styr på det. Okay, jeg, jeg, åh, hvis jeg er på det lige stykke igen nu. Den, den klarer jeg altså den her gang så. Ej, okay. Nu skal jeg også lige... Jeg skal lige nå dig til først. Sådan. Stille og rolig. Stille og rolig. Og jeg tæt på kanten. Har det er fint. Og så lige pirouetten. Ej, nej, nej, nej. Ikke for meget fart på. Okay, den er også god. Okay, den her gang kommer jeg meget mere lige ind på det her stykke. Nu skal jeg så bare lige passe på. Okay, der er et checkpoint dernede. Nej, det er det er checkpoint, jeg startede på. Jo. Der er ikke noget checkpoint. Jeg skal bare helt i mål. Okay, men jeg tager det stille og roligt. Jeg, jeg et, et, et lille tryk ad gang. Et lille mikrotryk ad gang. Jeg har lige været så forsigtig med at trykke på et tastatur nogensinde. <laughs> ingen gang, når det er at min stil til eksamen, og sidder og klikker stille og roligt på de der, med at man skal indlæse filer og sådan noget, der er jeg ikke engang så forsigtig, som jeg er lige nu. Lige nu, der er man, der er man meget forsigtig med ikke at komme til at trykke på de forkerte ting. Så også lige det her sving. Det skal jeg lige have med. Okay. Den er god. Ej, nej, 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 nej. Ej, nej. Nej, nej. Jo. Okay. Og så skal jeg bare lige pivette den. Kan jeg godt det her? Det kan jeg godt. Åh, oh, jeg troede virkelig, det var galt. Okay. Og så... Er det det sidste stykke? Det er næsten det sidste stykke. Der er lige det sidste sving dernede. Fordi det skal der også selvfølgelig lige være. Der skal lige være noget, der ødelægger mig jo. Jeg tror til gengæld også noget af strategien, jeg har lært, ikke? Det er, at man ikke skal trykke på, på, på sådan speederen, W-knappen, før det er, man så stille, før man er færdig med at dreje. Det er det ligesom, når der man kører rigtigt. <gørgår> ja, det skal man lige passe på med. Okay, skal vi se her. Ej, ej, nej, nu. Ej, please, lad nu være med at blive Jeg vil virkelig gerne kigge på min tid lige nu, men jeg kan ikke kommentere på, om jeg er under eller over de 2.000. Jeg er under de 2.000, nu kiggede jeg alligevel, og selvom jeg sagde, at jeg ikke ville kigge. Og jeg burde ikke have kigget, fordi det kunne have gået galt. Men jeg er under 2.000. Jeg kan godt nå det på 2.000. Kom nu. Kom nu. Der er, der er under 100. Ej, nu kommer jeg til at kigge ud på min tid igen. Nu, nu stresser jeg mig selv. Det er dumt. jeg ikke stresse selv. det stille og Det skal nok gå. Det er lige meget, om du er over eller under 2.000. Folk kan godt lide dig alligevel. Kom nu bare. Stille og Sådan. Lige et enkelt sving her. Sådan. Og Sådan. Og så... Yes! Woo! Uh! Jeg vandt, og jeg under de 2000. Konge! Jeg stod i hans tid. Men prøv at høre, det er fuldkommen lige meget. Nu er jeg her. Ja, yeah. bum, mig. Ej, det gik godt. Eller det gjorde det ikke, men det gik bedre end forventet. Jeg havde troet lige det, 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 sidste stykke, hvor jeg begyndte at spille hernede, ikke? Nu skal jeg se, hvor sådan der, så kan jeg kigge. Det sidste stykke hernede, der troede jeg, jeg tror aldrig, jeg ville klare det. Fordi jeg døde, altså, jeg ved, der er ikke engang en death counter lige nu, men jeg er overbevist om, at jeg døde plus 12 gange på de her svinger hernede. Fordi det var svært. <laughs> men jeg klarede det. Og jeg synes, at alle dem, der har så og af den her video, for jeg har været dårlig, de skal også gå og prøve det. Fordi det er virkelig ikke så nemt, som det ser ud til. Det er faktisk små svært, og man kan blive små frustreret over det her. Men jeg øh, I skal prøve det, og I kan prøve at se, om kan slå min tid på 1923 sekunder. Det kan I eventuelt prøve I kan også prøve at slå øh, tid På noget der er lidt bedre Jeg tror han har skrevet den tid bare for at provokere Han har han er ikke klaret det så godt Det nægter jeg at tro på Prøv at se han ligner en blok. Det kommer jo ikke det. Er. Så god kan han ikke være til det her <laughs> Ej det, det, skal nok passe At han godt har slået den tid der Og det kunne også være fedt at komme under i 1000 Det ville være ret fedt hvis der var nogen der nørdede, nørdede sig til under 100 1000 Det kunne også være ret lækkert Nå jeg synes, jeg er blevet bedre til det her, og det kunne da være meget sjovt at bygge sådan en bane ind på Matrix. Hvis I synes det, så kan I eventuelt skrive ned nedenunder. Og hvis jeg har nogle idéer til banen, jamen så kan jeg også skrive ned nedenunder. Og så vil jeg prøve at tage det op med de andre, og se om der er nogen, der vil synes, det vil være sjovt. Og så kan vi måske lige lave en, en lille collab-episode, hvor vi bygger en bane med nogle både og noget is. Det, det tror jeg kunne være meget hyggeligt. Har du nogle gode idéer til andre maps, jeg skal spille? Må jeg også skrive ned i kommentarerne? Ellers så... Ej, det bliver en akavet intro, når man kun lige kan se sådan mit ansigt lige en lille smule. Så det. Men, i skal have mange tak for at sidde og se den her video. Kan I godt lide den? Smid gerne et like. Og ellers så må du meget gerne subscribe, hvis du gerne vil se mere. Der kommer en video igen i morgen klokken 6. Så jeg håber, du sidder og ser med. Hvert fald, indtil da må du have det rigtig godt. Bye